Det er allerede den 6. december. Jeg er nødt til at komme i gang. Lynel og jeg må tage ud i skoven og lede hele dagen for at finde alle de fodspor, vi overhovedet kan. Så ved jeg, at vi nok skal finde noget. Vi må finde spor hele dagen, og vi må lede alt, hvad vi kan. Jeg må hellere ud og finde Lynel, og så ses jeg med Nielsen Lunds, når det bliver aften. Så har vi måske fundet nogle fodspor ude fra skoven. De bliver nødt til at lede på Rudolf hele dagen efter julemanden. Isenedo er sikkert allerede i fuld galop ude i skoven og i gang med at lede. Hun har sikkert fundet alle mulige fodspor og alt muligt. Altså, jeg bliver nødt til at lede. Julemand, hvor er du dog? Jeg er træt nu. Jeg tror bare, jeg sover her. Jeg ved, hvornår Nissen Elo kommer. Det var her, vi aftalte, at vi skulle sove. Nå. Nissen Elo! Der er du, Hanse. Ej, jeg er så træt. Klokken det er virkelig meget, også. Meget. Jeg har let hele dagen, og jeg kan bare ikke finde noget. Ej, det kunne jeg heller ikke. Det eneste, vi har fundet en julemands nissehund, som vi har lagt et eller andet sted. Jeg tror, vi lagde den nede i laden, hvor Hanse sov. Men lad os ellers sove. Ja. Hej, hvor er jeg træt.